Okay, hi alle zusammen. Vi skal så lave om rundballregler. Ja, som I kan se, så er der så kegler. Man skal have fire kegler, og så kan man så også bruge en til en dødpletten. Og så er der så to hold, man skal være cirka lige mange på hvert hold. Og så er der så en dødplet. Og der er så en fra markenhed, der skal ind og være mesteren, hvis man kan sige det. Den, som skal sige død. Og fordi så skal man nemlig skyde med den bold. Og så, jeg skal lige tage nu. Så skal man skyde den bold der, så den første skal starte med at skyde den ud, og så hvis den ene, hvis nu er det ham, der han griber den. Ja, sådan der. Hvis han griber den, så har de en død, og når de har tre døde, eller to, når de har tre døde, så bytter de, sådan at de her skal ind og skyde. Okay? Ja. Og så, ja, og så kan du se, at der står nogle forskellige ved hver poster, og den her, det er så, når man er i mål, hvis man laver en frier. Jeg ved, det ved jeg nok ikke bare. Men så skyder man, og så rører den sikkert langt ud sådan. Og så stadig helt vildt langt ud. Ja, og så den som skyder, skal så skynde sig ud hele banen rundt. Nej. Hele banen rundt. Og så når den kommer herind, og den har nogen frier, så har de 0 døde. Eller, altså det kommer an på, om de havde 2 døde, så mister de. Så gør de sådan, at de kun har én død. Ja, og så, ja. Var det ikke det?